til Paperless Corner. I dag har vi den meget berygtede danske politiker fra Blå, Sebastian Brink med. Nej, tak. Sebastian. I den sidste periode har der været en meget ophedet diskussion om karakterkravene til gymnasiet. Hvad er jeres holdning til dette? Jo, helt først frem, så synes vi jo, at karakterkravene til gymnasiet er blevet for sløset, for nemt. Det er for let. Derfor synes vi, at der skal ske en skærpning på det her reglement om at komme ind på et gymnasie. Det er jo netop for at forbedre de unge mennesker, som skal uddannes. Det er jo trods alt fremtiden i Danmark. Lige netop derfor, der skal vi have kravene på karakteren 7 i basefagene dansk og matematik. Vi mener, det er et 100% realistisk niveau for elever i gymnasiet at opnå. Og selvfølgelig i folkeskolerne, som skal kvalificere sig. Da det er to fag, som grundlæggende er dannende. Og dansk bruger du jo næsten i alle fag, og matematik er jo også et dannende fag, altså et rigtig vigtigt fag. Det er i bund og grund også for at hjælpe eleverne i klasseværelserne, som et bedre fagligt niveau i klasserne. Og vi synes helt klart, at gymnasiet skal være en boglig uddannelse, primært rettet mod universitetet med at læse videre. Og det er flertallet af 8., 9. og 10. klasser, som er enige i det her udsagn, efter vores spørgeskema, som vi har været ude at lave. Ja, men når du hæver kravene så meget, er der så ikke en risiko for, at der er mange, der falder fra? Men derved fjerner vi jo den fagligt nederste del af elever, som helt sikkert har sindssygt gode kompetencer i andre steder, eller på andre uddannelser. Og oven i det, så ser vi jo heller ikke noget problem i, at vi får nogle rigtig gode gymnasier, som uddanner fantastiske og dannede unge mennesker. Vores undersøgelse viser også, at flertallet mener, at det skærpede krav vil øge det faglige niveau i både udskoling af folkeskolen og i gymnasiet. Og konkurrence, det fremmer præstation. Det viser undersøgelsen jo. Så folk siger faktisk, at det faglige niveau ville stige med vores krav, hvis det blev indført. Og flertallet af 8., 9. og 10. klassers elever vil i dag med det karakterkrav på 7 kunne komme ind på gymnasiet. Og oveni vil hele 66% af de adspurgte gymnasieelever vil have der kommet ind med det krav, hvis det bare stod til nu. Og vi kan i vores undersøgelse se, at størstedelen af de adspurgte mener, at strengere adgangskrav til gymnasiet vil øge det faglige niveau i 8., 9. og 10. klasse. Så på længere sigt, så vil den procentvise andel af elever, som kan komme ind på gymnasiet med det forhøjede krav, det tror vi vil stige. Det tror vi klart på i hvert fald. Men når man også hæver kravene, er der så ikke en mulighed for, at mange mister motivationen? Jo, tænker du karaktermæssigt? Ja. Undersøgelsen viser jo, at den kvantitative undersøgelse, vi lavede, viser også, at uddelingen af karakterer motiverer elever til at gøre en langt bedre indsats. Og det mener klart størstedelen også. Og hele 75% af eleverne i folkeskolen, altså 8., 9. og 10. klasserne, de mener, at karakterer klart motiverer dem til at yde en større indsats også. Og hvis vi kigger på gymnasierne, så er det hele 70% også af eleverne, der siger det samme om det her. Her på falderevet, Sebastian Brink, har du nogle pointer, du gerne vil komme ind med? Jo, gør det kort. Ja. Et adgangskrav på 7 i dansk matematik, de basiske fag, vil skærpe præstationer og resultater. Det mener vi helt klart i Blå Parti. Og jeg vil bare sige tak, fordi jeg må være med, og tak fordi I stemmer. Ja. Sebastian Brink, Partiet Blå, du er fra Paperless Corner.